Musik er noget af den mest åndfulde kommunikation, vi kender. Mennesker har spillet musik, har talt gennem lyd, ikke bare sprog, men rytme, melodi, harmoni, igennem årtusinder. Det er noget, som er evigt, som vil i menneskelig samvær vil være til stede altid. Man kan ikke forestille sig, at man kan nå hinanden bedre end det, som vi oplever for eksempel i dag og i mange, mange andre sammenhænge, hvor musikken skaber fællesskab, musikken skaber oplevelse, musikken skaber forståelse. Pris i gruppen af de unge, Nicole Bigniewska. Anden pris i den ældre gruppe, og der har vi faktisk to anden priser, og den ene er Josef Wieck. Pris i den yngre gruppe, det er Erik Drucke. Thank you.
2 priser mere. Og den ene, det er Øresund Solist Talentpris, som er på 10.000 kroner, og den går denne gang til Erik Drucke. Og så har vi en særlig pris, som er Øresund Solist Internationale Pris, og det handler om, at Øresund Solist er med i et europæisk fællesskab, hvor nogle af de unge musikere får mulighed for en særlig mulighed og kommer på en særlig pulje, hvor der arrangeres koncerter og musikarrangementer, samtidig kurser, samtidig koncerter og samspil med andre tilsvarende unge musikere fra andre europæiske lande. Og den går til David Lasse Mosmann. Så vil jeg sige tak for i dag. Det var, hvad vi havde at byde på i dag.